Jeg skal starte med at fortælle om nogle bindinger. Der findes forskellige bindinger, og dem skal vi prøve at kigge på her. På billedet er der vist et skema op øverst. Det er et skema over alle grundstofferne, som viser deres elektronegativitetsværdi. Og hvis jeg lige skal prøve at starte med at forklare elektronegativitetsværdien, så kan man sige, at det er et tal, der angiver, hvor god en evne atomet har til at tiltrække elektroner i en kovalent binding. Hvis vi så starter med at kigge på den første binding, de to kloratomer, der er sat sammen længere nede på billedet, så kan vi gå op og kigge i skemaet længere op og finde klor, Cl, og det er over i hovedgruppe 7, der står 3,0. Og da vi har to kloratomer, så kan vi sige 3,0 minus 3,0, det giver så 0. Og så ved vi, at elektronegativitetsværdien for et kloratom, det var 3,0, så elektronegativitetsforskellen mellem de to bliver 0. Og når vi har en forskel på 0, så ved vi, at det er en ren kovalent binding. Det vil sige, at de to atomer, de deler deres fælles elektronpar fuldstændig lige, 50% til hver, og sådan en binding er upolær. Hvis vi så kigger videre på den næste binding, den nedenunder, hvor vi har et hydrogenklorid-molekyle, jamen så kan vi gå op i skemaet igen og finde de to atomers elektronegativitetsværdi. Vi havde Cl, som vi også havde oppe i den anden. Den havde en værdi på 3,0, og så H har en værdi på 2,1. Når vi minuser de to, så får vi en elektronegativitetsforskel på 0,9. Og når man har et elektronegativitetsforskel, altså tallet, hvis det er større end 0,5 og mindre end 2, så har man en polær kovalent binding. Det betyder altså, at der her er en usymmetrisk elektronfordeling. Elektronerne bevæger sig lidt mere forskudt mod kloratomet i forhold til hydrogenatomet. Og hvis vi kigger på den sidste binding, natriumklorid, så gør vi det samme her. Vi går op i skemaet og ser, at Cl det var 3,0, natrium var 0,9, og hvis man minuser de to, så får man en elektronegativitetsforskel på 2,1. Og når elektronegativitetsforskellen er over 2, så har man med en ionbinding at gøre. Så her er elektronerne forskudt over mod kloratomet. Forskellen er så stor, at de kan ikke have et fælles elektronpar. Her ligger elektronerne og kredser om kloratomet. Her på billedet har vi fået to nye bindinger. Det første er CO2, også kaldet kuldioxid. Her kan vi igen finde elektronegativitetsforskellen for disse to atomer ved at finde elektronegativitetsværdien for C, som er 2,5, og for O, som er 3,5. Og det giver en elektronegativitetsforskel på 1, som jo svarer til, at vi her har at gøre med en polær kovalent binding. Eller der er jo faktisk to polære kovalente bindinger. Men stoffet kuldioxid er faktisk et upolært stof, fordi at molekylet har sådan en symmetrisk opbygning. Hvis vi så kigger videre på den næste binding på billedet, NH3, som også i daglig tale hedder ammoniak, så kan vi også her finde elektronegativitetsværdien for de to atomer. N har elektronegativitetsværdien 3,0, og H, hydrogen, har negativitetsværdien 2,1. Det giver en negativitetsforskel på 0,9, som her svarer til en kovalent polær binding. Og da molekylets opbygning her også er usymmetrisk, så er stoffet ammoniak også et polært stof.